Når du bliver god til at bruge OneNote, vil du ofte oprette flere, så du har forskellige OneNote notesbøger til forskellige fag, hvis du er elev, eller forskellige arbejdsområder, hvis du er lærer. Når du er her i OneNote, kan du klikke her og få en liste over de notesbøger, du bruger mest. Hvis det her er den første OneNote du nogensinde har lavet, vil der ikke være nogen OneNote notesbøger på denne liste. Men efterhånden som du får lavet flere, vil du kunne finde dem her.